Vi står herinde foran byens rum og pagoden, spisehuset, og vi er faktisk i gang med at lave lidt om herinde. Jeg har faktisk bygget om. Hvis I har været nede i en senere tid, så har I måske set, at der står nogle rullende kasser herinde med lidt rivejern i. Og det er faktisk med fuld overlæg. Det er faktisk fordi, at der er i gang med at blive pyntet op og gøre det lidt mere attraktivt for jer som borgere, og selvfølgelig også gæster af byen, til at komme forbi og se vores dejlige og hyggelige rum herinde. Men det kommer jeg lige tilbage til. Først vil jeg godt lige gøre opmærksom på, at vi rent faktisk i ØHE har medlemmer, som har jubilæer. Og det er faktisk brødrene Hår, som har 10 års jubilæum i år, og det skal naturligvis fejres. Vi har også tømmerfirmaet Jakob Frøsi, som også har 10 års jubilæum. Og det er henholdsvis den 1. april, Jakob Frøsi har, og den 10. april, brødrene Hår, de har. Udover det er der selvfølgelig også det helt store arrangement, som ØIF holder i år. De har nemlig 100 års jubilæum, og det skal vi naturligvis også være med til at fejre. Så rigtig hjertelig tillykke med det, og lad os se, om der ikke kommer noget spændende ud af det. Der er i hvert fald masser af arrangementer, der skal ske. Og der er også åben hus hos henholdsvis Jakob Frøsi og hos Hårbrødrene. Så kig forbi, hvis du får tid til det. Tilbage til pagoden og spisehuset og naturligvis byens rum. Jamen som sagt, så har vi lavet et samarbejde også imellem, som gør, at vi har fået energishoppen til at komme forbi og lave noget rigtig, rigtig smukt byforskønnelse inde i vores byens rum. Og det synes jeg faktisk, vi skal prøve at tage ind og kigge lidt på. Og derfor har vi inviteret Birte, som kunne fortælle meget mere om det, end jeg kan. Så lad os gå ind og kigge. Jeg hedder Birte Munk Madsen, og jeg arbejder i beskæftigelsen i Varde Kommune i Ølgodafdelingen. Og Ølgodafdelingen består af nogle forskellige beskæftigelsessteder, hvor jeg primært er i energishoppen. Og vi er rigtig glade for, at vi har fået den her chance for at indrette det her fine rum. Og vi vil gerne udnytte det til at synliggøre os selv lidt. Både vores borgere, som er en gruppe mennesker, som ikke hører helt hjemme på arbejdsmarkedet. Men også vores lille butik, som vi har her i Ølgod, som har en del møbler og noget brugskunst lavet primært af genbrugsmaterialer. Og det vil vi gerne vise lidt frem hernede i byens rum. Og der synes jeg lige, vi skal gå og kigge på noget af det, vi vil sætte op hernede. Ja, her er vi så i gang med fremstillingen af de fine ting, vi skal have sat op hernede i pagoden. Og vi har lavet en masse små glasmosaikker, som er lavet af knuste flasker, som er blevet lagt over hinanden og så har været inde i vores lille glasovn. Og her er det så tingene ved at blive monteret. Vi har Hans herovre, som er i gang med at lave små øjne på vores små tråde. Og Kende er også i gang med det. Og Lene, hun monterer dem så på vores glasstykker, for vi så senere kan komme herover. Og det næste, der så sker her i processen, det er jo, at Andreas han så fastgør dem på de her fine net. Og der har vi simpelthen fundet ud af at bruge sådan en til gulvvarme. Sådan en tank, man monterer det med. Og det hele er jo lidt for at forenkle arbejdsprocesserne, så alle kan være med. Og de her kasser og det, vi har, det er jo også noget, der kommer fra energishoppen, som er fremstillet af genbrugspaller, hvor der så er svejst noget net over. Og godt, Andreas. Bliver den monteret? Godt, Anders. Og herovre i hjørnet har vi Bjarne til at sidde. Og Bjarne han er i gang med at male træer på nogle noget genbrugstræ lavet af paller. Og det synes jeg lige skal se det færdige. Ja. Så står vi her og kan se det færdige resultat. Og der bliver sat 6 op hernede i rummet. Og ligesådan vil vi sætte et ur op. Som også ligeledes er lavet af genbrugstræet. Og det hele vil kunne ses hernede i byens rum. Om cirka 14 dage forventer vi at være færdige. Og ellers synes jeg, man skal komme forbi vores lille butik og se, hvad vi har at byde på af sjove genbrugsting